chancen der. Og der er scoringen sat ind af Jørgen Juel Jensen. Og forsøgt der Jørgen Juel. Og glimrende skud der. Så er stillingen 1-1. Og hvem var mænd målscoren som mænd Jørgen Ulbjerg? Så er chancen der Jørgen Juel og Martin Johansen. Topscoren. Og vupti, der er målet. Der kommer lillebror, storebror. Og der er målet! Jamen, det er da jo helt utroligt, det her. 3-2 til FC København, her hvor kampen er ude i sit andet eller tredje minut til overtid. Spørgling Michael Johansen, og det er Christian Lønstrup. Og FC København foran med 1-0, 2,5 minut er der blot spillet, og en helt ny variant. Stikker bolden til den ryggende Lars Højer. Og så står det 1-0 til FC København. Bolden lander hos Ulbjerg. Og 2-1 til FC København. Her til Lars Højer på kanten af offside. Bolden ind over til Martin Johansen. Sidste fod på. 3-1 til FC København. Og så er det, der skal rykkes for Michael Johansen. Og han forsøger at løfte den over mod skor. Det er uhyggeligt frækt af Michael Johansen. Dan Eggen og Ribber side om side. Og så Peter Møller. Yep! Peter Møller! Spillet 8 minutter. FC København foran. Og hvad med det over? Allan Nielsen. Ja. Og der er scoring. Allan Nielsen. På overtidens andet minut. På frisparket her. Og værsgo. Per Hansen til gengæld dukker op med det lyse hoved ind foran. Og derover kommer Morten Nielsen. Og værsgo, Morten Nielsen hammer til den uden betænkeligheder. Og det gør han. Målscoren til 3-0 på straffespark. Og de er to mand igennem, og Lars har endnu en gang 4-0. Martin Johansen. Og der er nummer 4 faldt, og den er inde. Lars Højer, mål nummer 10. Per Frandsen. Per Frandsen. Totalt langt Per Frandsen. Per Frandsen. Og åbningsmuligheder i højre siden også. Nu skal han gerne Per Frandsen stadigvæk. Og under Morten Skov. Og 1-0 til FC København. Christian Lønstrup. Og Diego Thur. Ui, en perle Diego Thur. På straffespark, Lars Højer. Michael Johansen, det er FCK-præmisser nu. Michael Johansen. Og der. Så kommer Christian Lønstrup til gengæld og 4-1 til FCK. Men der bliver lukket af. Fiks det der. Og så er der selvmål. FC København har reduceret på et selvmål. Jeg tror, det er Jens Frisager, der er uheldigt. Og derinde, Mark Robbins. Peter Nielsen, han har skud i støvlerne. Forsøger at placere den, og det gør han fremragende. Der gælder lige pludselig noget plads. Jønsson hopper over. Morten Falk alene. Og 2-0. En aflevering. Der, Jønsson. Bare lidt venstre ben har han. Og han vælger den der. Den er fantastisk. Ja. Utrolig detalje. Er Tony Jønsson tilbage i Superligaen, efter at have været skadet. Og der er ikke vinket for offside. Totalt alene, David Nielsen. Skal han score sit andet mål? Ja, han skal. Sit andet mål i den her sæson. Carsten V. Jensen. David Nielsen igen. Og der er en uddeling fortjent nok efter den halve time. David Nielsen. Robbins makker på mål. Igen i Mikael Andersen, der er en Goldbæk i anden omgang. Og der er en scoring her. Tilhængerne. Efter 3 minutter. Når du ser ind til 2-3. Meget fejde betoner det. Det vil sige, at det her er det næste. Kom her, det er det næste. Igen. Det er Torninger. Og så står det 1-0. Så kommer Torninger.
Groninger, og så har Fernandes og Zuma. Og der kommer han godt op. Ja, der er målet. Lige præcis Christian Poulsen. Zuma rykker ind i feltet i stedet for rødbolden her foran. Zuma, og der er Simpson. Åh, oh, der var den. Peter Christiansen endnu en gang. Og der kommer den 1-0. 1-0 til FC København. Jørgen Pettersson, og der er mål. Nej, det er godt, at der er vores tro. Der kommer den. Udligning. Og det er en gang. Hvad nummer han har på ryggen. Den der aflæring fra Jonsson. Det er farligt den anden ende. Zuma, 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 Zuma. Zuma. Zuma, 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 Zuma. Og nu får vi se. Og det overkommer Tobiasen til, at han aldrig skåret for FC København. Ligger ned, der kommer målet! Der kommer FC København! Og det er en mand, han har aldrig scoret tidligere for FC København. Så kommer han. Skår for alt af Jørgen Pettersson. Med muligheder for at bringe FCK foran med 1-0. Kommer forbi sig altså og scorer. Peter Nielsen frem mod Zuma. Vælger den til. Mod to her, hvor Peter Møller får bolden, så skal der måske være mål. Hvem ved? Kikser, så kommer den alligevel. Helvig til Alvaro Santos. Han er blevet pakket ind. Det er FCK ligeglad med Janne Nørgaard, og scorer det godt sparket. Vores krop er rigtig godt, så spiller han Zuma på det helt rigtige tidspunkt. Det ikke er sejt, Zuma. Og så scorer han 1-0 til FC København. Og stor, stor, stor forløsning for Simon Sisse Zuma. Og hvad så? Igen Santos. Det er flot lavet udenom Thomas Hansen, og så ind i strafferfeltet, og så mulighed for afslutning. Lige på Ankergren, returbold. Der er mål! Og det bliver Hjalte Nørgaard, der hætter 2-0 ind her. Og det er simpelthen Claus Bakke, der scorer. Magne Hoseth har selvfølgelig også hældet det her, men tager chancen. Så er det El Rio! Og El Rio helt frit her. Og det er El Rio van Herden Ulina. Der er ikke offside. Vent. Og så lægger han den. En bold op til Sionko, som startede inde på højre kanten i dag. Han går nemt forbi Martin Eriksen. Albæk hopper over, og Hjalte Nørgaard gør det, han har gjort før nede mod Faxe-tribunen. Nemlig score et mål, hvor han kommer op fra midtbanen. Og selvfølgelig er det bedstvinder himself, selvom det er en udligning her, Markus Albæk. Han må ikke dumme sig i starten, det gør det her. Det er selvfølgelig Markus Albæk. Der er med Døje. Kan han nå den? Får den stået? Ja! FC København, og Hilton er det! De har de der, ja, lille fejl her, Thomas Rasmussen. Santin stikker her, Santin, og Hilton ligger inde i feltet. Santin kommer forbi en mand, kommer forbi to mand, over til venstre ben, lægger til rette, 1-0! 1-0, og det er jokeren! Det er Vincenten, Jesper Grønkær! Godt spil her, og godt spil sammen med William Kvist. Og det kan godt føre til noget, det kan føre til noget! Og Hilton stiger til værs her! Kommer til, og 4-0. Han ligger lige til højre ben, og det er ikke hans normale favoritben. Der var en døje, og så bøjte den lige fra netop Bischoff. En døje, tager træk, der kommer Ilsen 1-0. Det er en position for Vingård her, det er godt sparket! Han skruer den ind med landsholdskeeper Stefan Andersen. Til Mosbæk. Kvist. 2-0. Mathias Sanka. Grønkær løfter den godt. En døje 2-0. Så enkelt er det i virkeligheden.
Hvem vinder den duel? Santin, stille og roligt. Stolpe og heldigt ind. FC København er foran med 1-0. Det er godt spillet igennem her. Santin, der er ikke offside. 2-0. Døj! Og der bliver stillet op på den. Sådan sparer man igen. Der er virkelig nogen forskel også med afleveringen her. Den der fejler heller ikke noget. Der er med Døj! Han havde sat sig for, han ville score. Det kunne man bare se, den måde, han stik til værst blev hængende. Oscar Vendt kommer til for at hjælpe Grønkær. Men han tager altså chancen selv her, Grønkær! Og så er festen forbi. Claudemir ligger der også. Det er ham, der lige ved at forstille det. Her kommer Darmen Drøy! Løfter den 1-0! Sådan ved angrebet hedder ikke. Drøy med den måde er Delaney. Drøy! 1-1! Det sker! Ind i feltet, som er Darmen Drøy på vej til at komme. Godt går selv her. Det er godt lavet. Og 2-0. Undskyld, 2-1 selvfølgelig. Santin, der nærmest løber ind i bolden, så den kommer ind i mål. Absalonsen her. Ikke offside åbenbart mod Bolaños. Så kommer måske udligningen. Godt reddet af Tørnes. Bolaños igen. Og reddet der. Der med Døj! Øj! Der var vist lige en mand, der havde sat sig for at lige levere sin egen personlige hævn der. Lars Jakobsen går til Djuf. Kan trykke af der. Djuf! Til FC København. Også her Lars Jakobsen, en Døj er fri, han kalder på den, en Døj får den der, og det er så strålende scoret af en Døj, og et fantastisk godt oplæg ud fra højre kanten af Lars Jakobsen. Så er aflevering stadig FCK, Bengtsson, og så står det 3-1 definitivt. Lars Jakobsen over mod Cornelius, får hovedet på, og 1-0. Det er lige præcis den mand, som har været oppe og være tosset over dommerkendelser, der ikke faldt hans vej. Det er godt. Rigtig godt. Der er 1-0. Der går op der. Stadsgaard scorer sit første mål for FC København. Og når man nu skal gøre det, så er det selvfølgelig en meget god anledning. Ikke noget hårdt spark, men meget sikkert. Og reducering af FC København. Og det skal bokser. Tutu! Kan de svare igen med det samme? Det kan de! Sani, og så hit bolden til FC København, Nikolaj Jørgensen. Det er super træk, han laver Nikolaj Jørgensen! Fantastisk solotur! De ligner kejler dernede, der lige bliver flyttet lidt til side. Delaney og Thomas Christensen i fællesskab. Råber bolden, det er Tokele. Han er hurtig her, han er rigtig hurtig, han er hurtig, han er med bag! 3-1 FC København, hvad sker der her? Fra de kanter. Den er smuk, den der. Det er et klassisk langskudsmål fra distance. Men ikke bliver afvist, og det er for 2-1 FC København. Nikolaj Jørgensen. Albrechtsen bliver snydt på tværs her, og der kommer Delaney. Løfter den der, så kommer det ind. Det er et kølig overblik, der lige bliver taget i brug. Altså reddet. Brøndby Far kom bagud flere gange i den her første halvleg. Gør det ikke den her gang. 1-0, Nikolaj Jørgensen. Kommer tilbage selvfølgelig. Venstre bakken lige nu. God plads til Kvist. Der er Nikolaj Jørgensen. 2-0! Kynisk AFC København. Mens Brøndby virkelig har deres bedste periode. Snyder Svend Krone fuldstændig her. Der ligger altså nu 3-4 FCK'ere ind i feltet. Og der kommer den 1-0. FC København. Her bliver de altså spillet tynde i venstre side. Brøndby Rønner kan ikke rigtig komme ud til den der, så er scoringen der, Vincenten Benjamin Verbitz. Ja, det er flot spil igen, igen med Tutu, som er et af omdrejningspunkter. Her kommer Kasper Kuss til. Flot træk her, og 1-0 på en kendskærning her. Så koldt blodigt af Kasper Kuss, som selvfølgelig også har brug for det her.